Yeah, I'm the boss. Jamaica. Alle mine næstes niggas rejser. Stadig til at forfor. Snak penge eller snakker du fransk sprog? Du snakker til en knæk, der for slums af krog. Og hvor jeg fra drama ikke så svær for øje på. Hvis problemerne ser mig, hans partner en auto. Jeg ham der løber i din lejlighed. Det regning for at spille det spil. Hvad fanden havde du regnet med? Det sidste på måned. Og niggas får det til at regne ned. Jeg rapper med, hvad skal jeg lave i mellemtiden? Røv en tank eller stå på gaden og selvvid. Alle de problemer kan ikke gøre godt for mit helbred. Men der er ingen job nu til dags. Og alle sammen vil gerne flash. Hvis jeg møder en bitch, nigga på min vej, så det kan lash, nigga flash. Så det peace. Jeg giver en fuck for en paragraf, giver en fuck for en arrest. De vil sætte mig i håndjern, som tv-showet hop. Stresser min mor hver dag, banker på en adresse. Og tingene er langt fra sjovt mere. Og hvis de er, må der være en del af joken, som jeg overser. Jeg hæver over hver gang, at jeg overspenderer. Jeg gift med gaden, og pengene er min svoger. Hør hvad svoger siger. Shout out til Sivas, for jeg håber også, at karma når dem. De har stresset min dagsorden, siden jeg var 14. Går den så går den, og går den ikke så går den nok. Velkommen til en verden med et forskru på træt. Hvor hvide på det, hvor sørger for, at folk er ikke er træt. Hvor fodspor bliver erstattet med kulder, hvor du har træt. Så er du sikker på, at du vil med mig? Der er mange penge i det, men der er også mange dilemmaer. Med en gelænder på vinduet, hvor chapsene ender. Og når vi siger det koldt, snakker vi ikke om december slut. Før det starter med en dun i deres jakker. For de parter vi de pa-pa-pa. Fordi de pakker ruller på dine kammerater. Fyrer løs på din art-up. Født som en ren sjæl, død som en hard-up. Forstår du? What's the location of 120? What's the location?